Så, nu skal vi prøve at lave en fuglefoderautomat. Og det kan man lave af sådan en gammel mælkekarton. Og her har vi skåret et hul i mælkekartonen. Man skal skære sådan en vinkel ud, så der bliver en klap, man kan vippe ind her. Og så kan man folde vingerne ud og folde den ind igen. Lave det maling, og så hælde fuglefrø ned i toppen her. Så kan man også lige have et hul i toppen. Vi sætter et hul i toppen her, ikke? Det vi kan se på nogle af de forskellige vi har lavet her, det er at her har vi lavet en lidt mere skrå vinkel der, og så er der en bue, der går lige her. Og så bliver det hul, der er tilbage, det bliver en lille smule mindre, det kan man godt se her. Det hullet, der er tilbage der, det er lidt mindre. Også over den grønne der, ikke? Så kan man se, det er lidt mindre. Så derfor så skal vi tager lige og tegner op, hvordan den skal være, før vi går i gang, fordi så går det ikke helt galt. Og vi har nogle forskellige ting til at vi skal have til at lave det med. Skal vi have en mælkekarton, og så skal vi have en tusch til at tegne med, og så skal vi have en hobbykniv, og eventuelt så kan vi bruge en hultang, eller man kan bruge en saks til at lave hullet med. Og så det første vi gør, det er at vi skal have tegnet, hvor vi gerne vil lave den. Og det første vi kigger på, vi kan se filmen bagefter, ikke? Okay? Nej, jeg kigger bare på den, det skal lige nu. Nå ja, men det kan man også. Men det vi kan se på mælkekartonen, det er, at den har en samling. Og derfor så skal vi helst ikke lave stregen, så vi skal skære ned i samlingen. Så vi skal have lavet vinklen på den anden side. Og så har vi tuden, den er her. Og det vil sige, at hvis vi får klappen ind lige her, hvor tuden er, så er det sådan set fint. Så vi kan starte med at slå en streg her. Der skal være sådan en plads hernede, så der kan ligge lidt fuglefrø dernede i bunden. Og så bliver der sådan en kant, hvor fuglen kan sidde på. Så laver vi sådan en streg her. Sådan der. Sådan. Og så skal vi lave en lidt skrå vinkel op. Det var det, vi havde prøvet os frem til. Og den stregen, den skal gå cirka sådan der. Sådan. Men hvis vi skærer den helt hen til kanten, så falder den jo ned. Så vi skal kun have 2/3. Så vi deler den her op i 3 dele. Cirka. Og så tager vi og skærer herfra. Og så skal vi have et stykke op, og det er cirka mælkekartonens tykkelse. Så går den op til her. Sådan. Og der var det blev en lille smule bedre, hvis den lige blev lidt buet her i starten, og så lige op her. Sådan der. Så skal vi have lavet den der på den anden side. Og så skal vi se engang, den der prik, den skal flugte med der. Så sætter vi lige en prik her til at hjælpe med her. Ja, og så skal vi igen have lavet en streg op der. Pas på ikke at vælge kameraet. Sådan der. Sådan der. Og så sætter vi en streg hen mod den der prik der. Sådan. Og så cirka 2/3. Den er der. Sådan der. Og så skal vi have kanten til at flugte med den derovre. Sætter jeg lige mærke der. Mærke der. Og så kan jeg se den der. Og så skal den bue lidt indad. Og så lige op her. Sådan der. Og så er den markeret. Så tager vi hobbykniven. God skarp en, eller knække et blad af, så man har den skarp. Og så er det lige så snart man begynder at skære sådan en mælkekarton, så begynder den at blive lidt blød i det. Så derfor så skal jeg ikke helt ud til starten der, til at starte med at gøre først til sidst. Så tager vi her. Hvordan bruger man den her? Jamen den kommer vi til lige om lidt. Sådan der, og så tager vi her. Ja, det er det nemmeste at skære fra den anden side her. Fordi så her. Sådan der. Den er en sjov en. Hvor det tror du ikke? Så tager vi her. Så skærer man der. Ja, så skal man her. Sådan der. Og så skal vi lige have... Tager vi den her bue her først, fordi det er der. Det helst ikke være for meget. Ej, skal ikke bare lade rulletangen ligge. Snak om, og så får vi at vide, hvordan man bruger sådan det. Og så skal vi lige have skåret det sidste stykke her.
Ja, den er svær at bruge, fordi den er sådan lidt farlig. Så der. Så bliver den. Så folder man vingerne ud her. Dut. Vipper dem ud af. Wow. Og så folder man ind. Sådan der. Hvad siger I så? Må jeg se den anden side? Der. Jeg vil gerne lige... Og se, så blev den blev faktisk rigtig god, Jeg den vil der. gerne lige spørge noget. Om du kan lære mig bare at lave den der med at flappe. Så kan jeg selv finde ud af, hvordan jeg vil lave den så. Men jeg vil ikke lave sådan en der. Nå, jamen det kan vi kigge på bagefter. Nu tager vi lige og laver det med fuglefrøen her. Så der var jeg lidt her, det var lidt, den konstruktionen her var lidt bedre her. Sådan en kraftig bue ud her, og så bliver der et meget lille hul i modsætning til her. Det skal jeg lige have fundet ud af at lave den rigtige form for den der. Nå, men så er den næsten klar. Så skal den lige have et hul op i toppen. Ja. Og så tager vi lige... Og må jeg så godt male dem? Ja, det må du gerne. Så tager vi lige hultang. Hvis man har hultang, så bruger du hultang. Ellers så kan man bare bruge en saks. Så tager vi lige hultang her. Sådan der. Så vi prøve det ud her. Så er den der. Så der er der hul i. Der. Og så kan man tage noget sisalræb, eller det behøver ikke at være så kraftigt. Det kan også bare være sådan noget til. Almindelig tråd. Ja, det bruger vi til når vi skal lave flæskesteg. Eller kan man ikke bare bruge almindelig tråd? Det kan man også. Men det skal være lidt stærkt. Det skal lige kunne bære, jeg tror det var et halvt kilo. Og så kan man ellers bare, så er det bare at fylde nogle fuglefrø i her. Sådan der, så kommer de. Hvornår skal de på det? Jamen, det skal vi gå ud og hænge dem op først. Og så hænger op i en snor, og så putter vi fuglefrøen ned i der. Okay? Sikke en stor pose. Ja, det var et ordentligt krabat. Det er 2 kilo. Så der er til mange. Vi kan fylde mange gange, men vi har også lavet mange af dem her jo. Så skal vi male dem her. Yep. Nej, så kan male. Der hun må godt male. For jeg vil gerne lave en anden en, hvor jeg gerne vil se, om man godt kan lave sådan en rumraket. Nå ja, det kan vi prøve. Ja, men nu hænger vi dem her op.